29. Ej. I dag der skal vi lave det vi kalder tampon-challenge, hvor du skal have 2 tamponer i hver side, og så skal du drikke 2 sodavand. Lad os bare komme i gang. Ja, morgen. Kan du mig i morgen? Det er meget lækkert at have dem i lommen. Det er rigtig lækkert, ikke? Sådan. Og det er slet ikke fordi, at vi er retarderet og skal til det. Det er pissekoldt, fordi det sneer. Ja, der er sne. Ja, eller det er nok pænt koldt, når det sneer. Ja, det sneer bare sådan. Selv hvis det ikke er sne. Skal vi bare hoppe den? Jeg skal lige se dig gøre det først. Jeg så ikke rigtig. Jeg starter med grøn. Jeg glæder mig ikke. Okay, vi når nok kun en kvart solvand. Man kan ikke høre, hvad du siger. Vi når nok. Vi prøver. De smager elendigt. Grøn sport. Blå sport. Okay. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Det er hurtigt. Det ondt der. Okay, der. Det er det klammeste. Jeg tror, jeg vandt. Det er egentlig ret ulækkert. Jeg tager bare at drikke resten af sodaen. Skal jeg hive dem ud for dig? Det er næste, mand. Jeg havde her til. Jeg havde drukket her til. For fuck, mand. Kræftet ikke prøve der derhjemme. Fuck, jeg vandt. I win. Whoop, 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 whoop. Det er så ret. Fuck, mand. Jeg er totalt ikke lyst til det. Okay. Fair nok. Ja. Så lidt. Jeg ved ikke, hvor jeg smiler nu. Men det var alt for den her gang. Hvis I husker at like, hvis I vil have flere videoer. Eller selvfølgelig der vil komme flere videoer. Ja, okay. Vi ses. Hej hej.